Du kan prøve at gemme den, men du kan aldrig glemme den. Det vil ligge dybt i hukommelsen resten af din levetid. Sådan siger Peter Dahl, forfatter til bogen Mit liv og Udenrigsministeriets skjulte sandheder. Peter Dahl, der nu er pensionist og bosat i sommerhusområdet Boslum ved Ebeltoft, har skrevet en mursten af en erindringsbog. En erindringsbog, der retter skarpe anklager mod ikke mindst Udenrigsministeriet, politikere, såvel som embedsmænd. Bogen handler især om, hvordan den daværende rejsemontør Peter Dahl og hans kolleger i 1984 sad fængslet gennem 85 rædselsdøgn i Saudi-Arabien. Anklagen lød på, at nogle af danskerne skulle have kørt montørernes jemenitiske kok ned med en minibus, og efter et forløb, der ikke levner fiktionslitteraturens kriminalromaner om gidseltagning noget efter, dømmes fire af danskerne skyldige og tildeles hver især 75 stokkeslag i straf, hvorefter de udvises af Saudi-Arabien. Som jeg den første skulle så have 100 stokkeslag, uden at jeg var dømt til 100 stokkeslag, det er jo deres hævn dernede, på grund af, at jeg gik dybt ind i sagen. Så skulle jeg have straffet ekstra, jeg var den første, der fik straffen. Ja, det er. I bogen, der er blevet til gennem at søge aktindsigt i hundredvis af dokumenter, oprulles dramaet, hvor rejsemontørerne efter eget udsagn blev narret til at afgive falsk tilståelse til de saudiarabiske myndigheder. Peter Dahl fortæller, hvad læserne kan vente sig. Jeg kan forvente, at han får en orientering om, hvordan danskere, der arbejder i udlandet for internationale firmaer, danske firmaer, hvad er de kan være udsat for, når man arbejder i udlandet. Og det er ting, som kan være meget barsk at læse om. Det kan være ting, som er noget, som folk ikke tror på, kan ske, og slet ikke i et demokratisk land som Danmark. Og i den forbindelse må man nok sige, at i mine undersøgelser i forbindelse med bogens tilblivelse, hvor jeg har været i Udenrigsministeriet, og simpelthen kunne få nogle dokumenter, har det vist sig, at Danmark er et af de mest lukkede lande angående med uddelelse af dokumenter i forbindelse med min egen sag. Og det har kæmpet meget om det der. Jeg har endda været kontaktet Folketingets ombudsmand i forbindelse med det. Og jeg har i dag står jeg med en situation, jeg har fået besked på, at der er 14 dokumenter, jeg aldrig nogensinde ville få indsigt i. På grund af, at de siger, at de kan skabe forhold til Saudi-Arabien i vores sag. 1984 er længe siden. Hvorfor skrev Peter Dahl bogen nu, 30 år efter? Bogen er skrevet netop fordi, at det, som vi har været igennem dernede, eller vi har været igennem, vi otte danskere dernede, er ingen, der faktisk tror på, kan foregå. Derfor har jeg i forbindelse med bogens udgivelse har kontakt til samtlige, eller de fleste af mine kollegaer dernede fra dengang, og hørt, hvordan de havde det efter den dernede, og var igen overrasket over, hvor hårdt det har ramt dem, rent psykisk dernede, også økonomisk dernede. Og af den årsag tænkte jeg bare på selv, det var, at når de har dokumenterne, så skal folken også have lov til at se, hvad der foregår i Danmark, bag ryggen på danskere, og bag ryggen på lønmodtagere. Det, der overraskede mig, var i realiteten, at vi jo var ved at få dokumenter, at vi så vores egen fagforening, fagforbund, Dansk Metal, var gået os i ryggen og støttet Udenrigsministeriet i den måde, som de behandlede vores sag på. Det skulle udgives i en bog om, sådan at folk kan læse de skrækkelige ting, der sker i Danmark og i den sag her. Og det er ikke den eneste sag, det er der mange af. Oplevelserne i Saudi-Arabien har mærket alle de involverede rejsemontører for livet. Hvad håber Peter Dahl at få ud af bogen? Jeg håber på, at folk de får en forståelse af, hvad der foregår i Danmark, også politisk i Danmark, også hvad der foregår i udlandet. Og igen, hvordan vi er udsat, hvordan vi kan være udsat, de steder vi er, specielt i Mellemøsten, i muslimske lande, som ikke regner den øvrige verdensbefolkning for noget, når man ikke er muslimer. Og der har vi jo dokumentation for, og vi har set det, at alle andre betragtes som anden- og tredjerangs mennesker. Folk, der kom fra Asien, betragtes som andres mennesker. Vi er endda fået direkte at vide under vores forhør af forhørslægeren, at sådan var det. Med bogen er alle de årtier gamle oplevelser blevet vendt og drejet. Men har skriveriet også betydet, at Peter Dahl efterfølgende har fundet fred? Ja, til det så har den. Den har fået det, man siger, at man har ligesom fået lettet noget på hjertet, som har tyngt igennem lang tid. Og det gør det ikke kun for mig, det gør også for mine kollegaer, som jeg desværre kun har to
kontakter til for øjeblikket. Og den ene har læst bogen. Og han har til Horsens Folkeblad direkte udtalt, at han var fantastisk, det var skrevet, og der var flere ting, han havde glemt, men kunne sagtens huske, da han læste bogen. Den anden person, som bor også her på i Syddjurs Kommune, dernede, også har jeg snakket med hans hustru, og hans hustru har ved at læse bogen, da jeg snakkede med hendes søster dernede, men min kollega dernede fra, som også fik de 75 stokkeslag, tør ikke læse bogen. Peter Dahl fik sin debut som taler på Dansk Folkepartis årsmøde i 2007. Her fortalte han om sine oplevelser i Saudi-Arabien, og Peter Dahl er nu selv aktiv i Dansk Folkeparti. Der var flere, der havde sagt, det jeg kendte til dernede, og det var jo en god ting for Dansk Folkeparti, netop for at beskrive det. Og derfor er jeg så i løbet af nogle få år i Dansk Folkeparti, bliver jeg så bestyrelsesformand for Dansk Folkeparti i Sydjurs. Og det jeg har jeg arbejdet med her nu i tre år nu. Og mit emne inden for det der, det er EU's politik og så indvandringspolitikken. Det er mit emne, jeg brænder for. Peter Dahl har skrevet sin bog med hjælp fra JB Historie. Er der nogle flere bøger på vej? Nej, det er der ikke. Det er der faktisk ikke. Det eneste, jeg har ligesom blevet opfordret til, at det er med børn og så nogen i familie, og så nogle nære venner, der har sagt, at det, jeg har oplevet rundt omkring i hele verden, er så mange forskellige ting, både positivt og negativt, som langt det fleste positivt. For du har været i utrolig mange lande, og der har jo været en stor glæde at se mig i dag. Og derfor er det nogen, der sagt, om jeg kunne lave en bog, men det ville nok kun blive inden for familien og venner.